kvartilsættet. Det er en deskriptor, man kan bruge både til grupperet og ugrupperet data. Det er en god måde at sammenligne forskellige datasæt på. Her kommer et lille eksempel. 500 fødsler var der i en lille dansk by. Så har man registreret mødrenes alder. Og det vi ser i tabellen, det er så, at man har grupperet de her alder i sådan nogle intervaller, hvor der er 5 år imellem, eller 5 år i hvert interval. For eksempel kan vi se, at første interval går fra 15 til 20 år, og den kumulerede intervalfrekvens er 5%. Men da der ikke er nogen yngre, så er intervalfrekvensen jo også 5%. Det betyder også, at vi kan se, at ingen af mødrene var under 15 år. Hvis vi går i den anden ende, så kan vi se herover, at alle mødrene var under 45 år, ikke? Og derudover så kan vi jo kun aflæse sådan, hvad der lige gælder i de her intervaller. For eksempel kan vi se, at 87% af mødrene må have været under 35 år. Men det er jo ikke sikkert, at man lige har adgang til nogle tal over 87% i andre byer, så det kan være lidt svært at sammenligne det. Og derfor har man indført sådan nogle standardkumulerede frekvenser, som man gerne vil se på. Nemlig 25%, 50% og 75%. Og det er det, man kalder den nedre kvartil, eller Q1, det er de 25%. Og den nedre kvartil, den adskiller altså de nederste 25%, det vil sige de laveste 25% af vores observationer, fra de højeste 75% af vores observationer. Så er der medianen, som er det midterste tal, hvor altså 50% af observationerne ligger under det observationstal. Og endelig har vi tredje kvartil, eller øvre kvartil, hvor 75% af data ligger under det tal. Men hvordan finder vi nu de tal, når vi kun har tabellen? Jo, her skal vi bruge sumkurven. Vupti, her er den. Og hvordan var nu lige, vi tegnede den? Jo, altså, vi ved, at 0 var under 15 år. Så derfor så sætter vi i 15 et punkt. Så ved vi, at 5% var yngre end 20 år. Og det vil sige, at vi ud fra 20 sætter en prik ved 5%. Så ved vi, at 17% var yngre end 25 år. Og det vil sige, at ud ved 25, der kan vi sætte en prik ud fra 17%. Og sådan fortsætter vi hele vejen, og til sidst forbinder vi det med rette linjestykker. Rette linjestykker, fordi vi ikke har nogen idé om, hvordan data egentlig fordeler sig i de her intervaller. For eksempel i intervallet fra 20 til 25 år. Vi ved jo ikke, om alle mødrene var 24 år og 11 måneder. Det har vi sådan set ingen anelse om. Så for at vise det, så forbinder man bare punkterne med rette linjestykker. Men ikke desto mindre, så har vi nu et udgangspunkt til at aflæse kvartilsættet. Vi går ud til der, hvor vi markerede de 25%, og så stipler vi lige en linje ind til grafen der, og så går vi ned og aflæser 26 år. Det vil altså sige, at 26 år, det er det tal, der adskiller de nederste 25% af observationerne fra de øverste 75% af observationerne. Man kunne også sige, at 25% af observationerne, altså af de fødende kvinders aldre, ligger under 26 år. Og medianen har vi der, og vi går ind og aflæser og ser, at vi får 29,3. Det betyder altså, at 50% af kvinderne, de var yngre end 29,3 år, da de fødte. Det kan man lige oversætte til, hvad det er i måneder og dage og minutter og sekunder, hvis man har lyst. Og tilsvarende kan vi se, at tredje kvartil, altså 75%, er 33 år. Og det betyder altså, at 75% af de fødende kvinder var under 33 år. Undskyld, ikke? Og tilsvarende betyder selvfølgelig også, at 25% af kvinderne var over 33 år. Det vil sige mellem 33 og 45. Så det var lidt om, hvordan man kan aflæse kvartilsættet, når man har grupperet data. Så skal man altså bruge sumkurven.